Hej YouTube, mig og en af mine meget gode venner. Vi begynder at lave sådan en let's play kreativ, hvor vi vil bygge en borg, og vi er gået lidt i gang. Jeg vil lige se, om jeg kan finde ham. Han plejer at hænge ud herinde. 15 år mindst. Okay. Og skal lige ind. Okay, du står der og stripper med en gulerodsstav i hånden, eller hvad? Hej YouTube. Som I kan se, så den her stang, den holder ligesom det hele oppe. Og jeg tror lige, jeg går herud. Okay? Det virker lidt mistænkeligt, det der, men... Jeg skal tisse. Jeg skal tisse. Det er let ud. Nå, lad os komme i gang. Vi tænkte på at bygge nogle små butikker. Så. Ja, så også en udgang. Ja, en udgang, rigtigt. Det kan vi starte med porten eller et eller andet. Tænk på, hvis det var sådan en, der gjorde sådan der. Nu skal jeg lige styre på tiden. Nej, nej, jeg har lige lavet en udgang. Okay, okay. Ja, flot. Okay, vi laver det. Okay. Så nu bygger den på en 4, og så... Det går op sådan der. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Sådan noget her, eller hvad? Ja. Og der, så hvis vi bruger sådan noget mørkt træ her. Grantræ hedder det. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Jeg lægger. Sådan der. Og jeg håber, I har set vores anden... Ja, vores trailer. Sjov bog. Minecraft sjov bog. Trailer. Et meget lidt sådan sært navn, men sjov video. Ja, så, meget fint. Kort, men god. Ja, sjov video. Nå, så hvis vi lærer sådan noget. Ja, det kan du lave sådan noget af sten, så kan man sætte en hegn op. Så tænkte jeg på at lave sådan noget her. Sådan her. Åb det. Ej, det var forkert. Sådan der. Okay, det er virkelig ret god til. Åb det. Det er også derfor, at alle siger, at du er så klog. Tak. Nej, men... Sådan der. Sådan der. Så er den. Men vi begynder for eksempel at lave mange flere videoer. Så vi prøver at få tid til det. Så vi håber, at I begynder at se nogle af vores videoer. Det vil bare være dejligt. Nu er I bare så handicappet, vel? Jeg skal lige nu. Hvis vi lige går ind og... Nu er der et vist sted, som er hvidt. Ah, det der, det er lige overstreget, hvis der er små børn, der sidder og ser det her. Okay, undskyld, det, ja, det er en hvid, det glasur. Glasur. Ja, glasur på en kage. Altså, han bager lidt. Ja. Min stamme. Ej, okay. Okay, så tænkte jeg, big sorry. Hegn her. Og ja, det er meningen, der er sådan et mellemrum i hver. Det skal jeg prøve sådan lidt. Sådan her. Ser det ikke meget fedt ud? Eller hvad? Ser det meget godt ud? Vi har for eksempel også bygget andet, det er kun taget et par minutter, og vi har heller ikke sådan rigtig gjort det. Minutter og minutter. Det gik fint hurtigt, men skal se. Jeg skal lige finde den med trapperne, fordi vi gad ikke. Jeg gad ikke at lave trapper, altså. Men ellers så kommer man op. Jeg bruger ikke det trapperne, jeg flyver. Det kunne jeg faktisk have undgået at lave trapperne. Ja, ja. Det var så... Nej, den her gider jeg ikke lige vise. Det var den, jeg ikke gad. Den her. Der er der trapper på. Prøv lige, kig på mig. Ja, flot. Tor. Sorry. Okay. Og jeg hedder Christian. Alle de kalder mig Krille, så det kan jeg også bare gøre. Hvis I skal skrive noget. Et eller andet. Og ja, vi har Skype. Ja. Hvis det er. Vi kan skrive Skype-navn i beskrivelsen. Ja. Er vi? Så hvis I gerne vil være venner med os på Skype, så... Nå. Var det bare den? Nej, så skal vi også lave det den anden side.
Jeg begynder at kaste en æg. Æg. Det har han fra den der god. Det har jeg fra den anden video. Ja, traileren der. Ja. Den er meget god med den der gris. Der flipper jeg fuldstændig ud af en æg og en gris. Og, ja. Men det I burde nok se den, så forstår I det. Ja. Vi ved ikke, hvor meget I klager, for vi bor ikke sammen, og vi spiller det der nye opdatering, hvor man kan spille, hvis man sidder lige ved siden af hinanden, så det gør vi lige nu. I dag, der skal vi bare sådan sove sammen og sådan. Ja. Vi føler os meget voksne, fordi vi har selv lavet mad, og ja. Det er nemlig været pænt, det billede. Ja, vi hopper og hvad han? Pizza. Jeg tager rutsituren. Nå ja, det kan jeg også lige prøve. Nej, vent lidt, jeg tager den først. Nej, det går jeg. Nej, fordi så kan de sådan se, så kan de... Åh oh, nej. Der er lige nogen, der ringer. Ja. Thor, han er nødt til lige at gå helt væk. Åh, oh, det er Thor. Så sidder jeg lige og smider videre. Hvis vi tager en af mine vogn, så kan vi lige prøve at tage den der halvløse. Sådan der, han lige går og flytter sig. Jeg tager lige på hans computer. Sådan der. Der kom jeg med. Woo! Okay, det må jeg undskylde. Det tog lidt tid. Men, det tog ikke engang 10 sekunder. Okay. Vi flyver. Det sjove det er, at det går meget hurtigt op, men når du så skal ned, så er det langsomt. Så er det ultra langsomt. Ja. Hop ud! Og så nu ryger jeg ned. Hurtigere end vognen. Bare sært, fordi vognen vejer mere end ham. Ja. Ja, nej, jeg er meget tyk, jeg er kagespisende. Kom, nu skal vi bygge det. Udlæg den der vogn. Prøv se. Åh! Total magi. Nu lader vi den falde på jorden. Hvad for noget træ? Det forstod jeg ikke, det der var. Var det der grantræ, vi skulle bruge? Ja, det der mørkne. Jeg kommer også lige hen til dig. Ja, imens Thor han lige bygger den der gang, så kan jeg lige vise dig, at det er noget andet, han har bygget alene. Nej, drop det. Det har ikke taget mig lang tid. Og... Jeg siger, at det ikke har taget mig lang tid. Ja, det kan jeg godt. Det har det heller ikke. Altså, er det meget stolt? Nej, jeg har. Hvad er det, din base, eller hvad? Nej. Det er slagteriet. slagshus, jeg ved det ikke helt. jeg plejer normalt ikke at bygge sådan nogle ting her. Jeg kedede mig bare ret meget. Så... Det skulle være en træningslejr, det blev det overhovedet ikke. Nej. Men han har en anden verden, hvor det faktisk er gået rigtig, rigtig godt. Ja, med døre, som kan åbne og trække et håndtag. Der er lidt meget redstone, der skal bruges der. Det er faktisk ikke i forhold til mig. Jeg er meget... Ikke i forhold til mig, det betyder, at du er bedre end mig. Jeg ved ikke, skulle man bygge et eller andet, der pyntede lidt her eller sådan noget? For eksempel det samme som her. Man kunne også gøre sådan her. Ja, for eksempel det samme som her. Sådan at den lige går op igen. Skal vi gøre det? Ja, så bygger jeg lige den her. Det er sådan en højst lige. Jeg skal også være med. Ja, du kan tage den anden side. Nu skal jeg først lige finde den. Nu går jeg over til den anden side. Det går du bare. Jeg slipper bare for at lave den. Og så, hvis du lige laver det, så kan jeg gå og vise. Hvad var det, du kaldte den her ting? Prøv at kigge min skærm. Det ved jeg ikke. Det er noget, der er ikke engang tog mig et minut. Det er en meget sær lille ting, som jeg ikke rigtig sådan ved, hvad der er mange ting, der ikke tager dig ret lang tid. Det er rigtig nok. Hov, det er fiskerbutikken! Nå. Ups! Og så siger han, så står han herinde. Så lægger han lige skiltet i der. Så er jeg lige så og man må ikke røve bådene. Nå, det er ja. Hvad for nogle både snakker du overhovedet om? Altså, ja, de er lige synket. Hvad er sunket? Sunket. Ja, det er okay. Oh, white card smart. Tiden den flyver afsted nu. Jeg tror snart, vi er optaget i 10 minutter.
Og så skal man lige lave den sidste her. Skal også bygge mere herinde. Hvor? Derinde i vores borg. Ja, det kan du godt. Du kan lige begynde at bygge nogle små butikker. Så kommer jeg og hjælper dig. Og vi vil ikke også lave Battlefield Heroes, hvis I gerne vil spille. Ja, det vil vi også lave en For video mig om. og min ven, ham der, jeg fik Jonas. Vi gav hinanden skud, så har han åbenbart lavet sin om flere gange, Og og det der nu må jeg ikke få den tilbage igen. Og han har E3, min. vi skal bruge. Hvad? Og det der E3, vi skal bruge. Du kan også lave den der fanshop, ej, den om du fanshop, så går jeg ud og leger med blæksprutten. Nej, så nu er det min tur til at kaste æg. Han har det fra mig af. Jeg går lige at kaste æg. Det er også noget nyt noget. Prøv se. Ja, vi kan også lige vise jer alt Woo! Det. Vi kan også vise Nej, jer de nye det kan jeg ikke. opdateringer, Det kan jeg ikke. hvis I ikke har set Jeg det. kan den ikke. Det, vi laver en anden video med det. Så kan vi lige udforske det ellers. Selv. Det kan også være, at vi laver en overlevelse sammen. Nå, ja. Hvor vi prøver at nå meget langt, uden at dø, selvfølgelig. Og vi sætter den ikke på hardcore, fordi så dør jeg. Så er jeg ikke med mere. Det gider jeg ikke. Sådan er han bare. Hvad er det der, du bygger? Det er bare sådan, fordi det ser flot ud. Vi skal også. Jo. Den her. Ja. Ja. Jeg får tit at vide, at jeg er dum. Nej, du skal ikke ud og lægge alle sammen. Hvad laver du? Nej, okay. Sådan. 15 år mindst. Jeg står bare. Hov, det er vi meget glade for. Øl, lille 10 kroner. Mellem 20, stor 35. Jeg nåede lige at sige det. Nej, det var det, der jeg ikke skulle gøre. Små børn, I skal ikke fortælle jeres forældre om det her. Dumme idé. Så må I ikke se videoen. Der bliver tingene hvide og sådan noget. Det var din idé. Så skal I bare advare jeres forældre om, det er Thor Nielsen, der gør det hele. No. Det er ikke engang hans rigtige navn. Rigtig navn er Shadow Sheep. Shadow Sheep. Shadow Sheep. Nej, min rigtige navn er Dissemad. Nej, det er mig, der hedder det. Det der, det er virkelig bare provokerende. Okay, Disse. Det er mig, der hedder Disse. Så, Disse. Ej, det var fordi, inde på Skype, godt er kedet, hvis vi snakkede med en svensker. Det var okay. Rigtig meget sjovt. Ja, han var okay sjov. Meget sjovt. Og så prøver du ikke fortælle resten. Nej, det behøver jeg ikke. Måske lidt for sjovt. Nej, jo, og så skal jeg også lige vise en anden ting, Toren har bygget. Det er en vis slags base. han sagde til mig først, at den var umulig at trænge ind i, hvis man sådan var player ligesom mig. Men så gjorde jeg lige sådan her. Det er fordi, jeg trænede ninja, så. Ingen behøver at vide, hvordan jeg gør det her. Løber hurtigt, og så hopper samtidig. Nu kan jeg ikke huske, hvordan det var, jeg kom ind. Hvordan var det, at trænge ind i din base? Jeg tror, jeg har fundet den anden måde. Ja, det der. Jeg sagde faktisk ikke til dig, om det var umuligt at komme ind i. Jo, for monster. Ja, for monster. Nej! Jeg springer det bare, Thor. Haha. Skal vi lige vise din hemmelighed? Ja, jeg slår dig med min grisepind. Nej, fordi så gør jeg sådan her. Nej. Kom så. Kom, lad os gå hen og bygge den her. Ja, jeg kommer. Ja, jeg bygger et hus. Et hus imens, at du går og bygger lidt mere. Så bygger jeg et hus til ja, os to. Jeg kommer. Jeg vil gerne have et for mig selv. I hvert fald ikke. Ellers må du dele op i to rum. Hvorfor ikke inde i borgen? Det fylder for mig. Okay. Så skal det være et stort hus. Nej! Åh, krigsstød.
Krig stod i lavepøl. Døde du? Nej, krig stod. Ja, derfor siger døde du. Jeg laver en gravsten. Hvorfor? Fordi jeg elskede den gris rigtig, rigtig. Elsker du virkelig dig selv? Ja, hvordan kan man nu er den heller ikke sjovere. Jo, den er. Nej, den er ikke. Man lige været flækkegrin. Er det ikke rigtigt? Hvad var det så? Så var det... Den lækker. Så var det, hvad for nogen var det, jeg fandt for? Det var dem der. Brostensvæg. Hvad skal du bruge? Jeg laver en gravsten. Her er der døde gris. Ved du hvad, jeg indspærer den sjæl. Det går da bare. Nej, ved du hvad, jeg laver lige graven et andet sted. Skal der også være guld, eller skal der bare være sand? Ja, det må vi så bestemme. Skal der bare sand? Nej, nej, det skal være guld. Ikke sand. Syre. Så jeg bare lige selv, jeg må bestemme. Det må du ikke, okay, du ved det er også, det er også fint nok, der skal være guld. Jeg hader sand. Altså ikke hvis nu man er på stranden, så det er jo okay. Så er sand jo okay. Det her nede, det er grisens sjæl. Prøv lige at se, Tor. Det er grisens sjæl. Du må bygge noget. Ja, ja, jeg bygger så, min... Så de rent faktisk gider at se videoen. Sådan. Ja, men det er underholdende. Sådan. De gider ikke se, så. At du begraver en gris i... Ja, jeg skal bare lige have mit skilt. Undskyld, undskyld. Så hjælper jeg ham med at bygge huset. Ikke ud af videoen. Nej, gå ind og byg noget andet. Ja, undskyld. Jeg bygger huset selv. Okay. Her er fed gris. Hvad mener du med... Er det en, var det en tyk gris? Ja. Okay. Her er fed gris. Okay. Det var godt nok. Rip. Vild i fred. Gå hen og bygge et eller andet i borgen. Nej, jeg vil gerne hjælpe dig med at bygge det her. Nej, fedt. Jeg ligger gulv. Du skal det være, hvad, skal det være brostensgulv? Hvad? Det er det her. Okay. Nej, det er sgu da, det er sådan noget klamt guld. Okay, så bygger jeg guld. Almindeligt sten. Bare det her. Stenmursten. Ja. Okay, det er fint. Hvor højt skal jeg huske være? Er det ikke fint, det der lag, du er ved at lave? Jo, det er det heller ikke. Nej, det er sådan en lille færd. Skal vi have bedst tækken? Åh, hvad man, det her, det tager lang tid. Måske skulle du komme ind. Ja, come on. Nej. Nu kommer jeg. Må jeg ikke bygge taget, så det går op i sådan en top? Okay. Så går jeg i gang med gulvet. Hvad var det, vi skulle bruge? Bare almindelige... Det her, jeg kaster til dig nu. Rip. Vent lidt vejret. Ja. Sådan. Og så bygger jeg det sådan. Skal jeg se, hvordan man bygger tag? Det tror jeg, det var godt. Det. Nej. Altså ikke jeg, som spiller. Nej. Skal vi sådan her. Hold, skal det skal være stentag? Nej. Jo, det skal. Okay. Nej. Jo, det skal. Okay. Jeg har lyst til at give, sige et eller andet. Så, nej. Du skal ikke sige et eller andet, fordi der er... Det var heller ikke det. Der er garanteret også små børn. Jeg sende en hilsen til Peter fra vores klasse. Hej Peter! Nå. Du må ikke slå mig! Det var ikke personligt. Men du må ikke slå mig. Vi skal bare lige sige, der er ikke nogen her, som hedder Peter. Det er en af vores venner. Det kan være, han det kan være... Han det er Shadowship. Det er faktisk hans bror. Det er bare en af mine venner, som spiller på den fjende Excel-regn. Er det ham, Peter, du mener? Ja, Peter fra vores klasse. Ja, det er jo ligesom ikke hans. Er det ikke? Nej, det er... Nå, det er Peter... Nå, så sender vi også en hel del navn. Hej, Peter fra 5. Det skal bare lige sige, at vi går i 6. Nej. Ikke lige. Ja, vi er ikke så store. Ikke endnu. Føler os meget store. Bare lige sige, at jeg er høj i min alder, hvis det skal være. Og det er faktisk rigtigt. Det er ikke noget. Jeg er højere end en af dem, der var den højeste. Som hele tiden tror, han er den højeste. Ja, det kan da godt lige meget, Hans. Jamen, skal vi ikke blande os. Han er lidt i. Ui, jeg faldt ned fra taget.
Men Mads, hans bror, er meget sød. Ja, det der er en, der hedder Nikolaj, Nej, som har en tror, bror, som hedder så Mads. stopper vi lige der. Det er synd. Nikolaj, han er en meget fed, sød fyr. Ikke fed, sød. Der er en, der hedder Nikolaj, og... Tværtimod er han fed. Tværtimod. Nej, tværtimod, det betyder, at Ja, han det er ved jeg godt, det ved jeg godt. tynd. Nej, ikke rigtigt. Hvad skal jeg bygge nu? Oh, Det nej, ved jeg jeg... ikke, du kan i bogen og bygge. Ej, helvede. Ja, jeg bygger midt allé, nej. Du kan dele huset op i to. Okay. Nej, ja, vi deler det op i fire dele. Nej, Så hvorfor? vi har et stue, et køkken og et værelse hver. Er det, jeg skal se, om det er samme tre? Det er det. Jeg skal bare lige se, hvad der er midten. Ja, det her det er lige præcis midten. Det var godt. Og så skal du Eller også har jeg finde. selv forkert det? Så bygger vi det om. Det er ligesom man gør i Munkeby. Så sætter man TNT ind i husene, og så brænder. Og så springer man det, og så Ja, det er at men sådan noget, renovere. det gider man ikke til at bygge om. Det er at renovere. Sådan noget gider man altså ikke til at bygge om. Det var også sjovt. Nej, det gør jeg altid i Munkeby. Så kalder vi det at renovere. Nej, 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 nu efterligner jeg nogen. Jeg kan ikke huske, hvem det er. Det er Gex, tror jeg. Og nej, jeg stammer ikke. Det var bare for sjov. Gex. Nej, Gex hedder han. Det er Gex. Åh, hvad er det? Det tager alligevel lidt sin tid. Okay, jeg skal lige få det vinder sådan her. Et eller andet nyt. Og I må endelig skrive i kommentar, hvis der er et eller andet, I vil have, vi skal bygge. Et eller andet. Bare det ikke er sådan alt for Eller moderne. hvis I Bare har... det ikke er sådan alt for moderne ting, fordi det skal jo, det er jo sådan en gammel borg. Det kan godt være, at jeg skal have tv i det her hus, for jeg kan ikke leve uden. Hvordan vil du have tv? Jeg tager en sort og ud. Eller så tager jeg dem der, jeg har lavet gravsten af. Og sådan en gang. Og vi skal nok lave nogle videoer, hvor vi er i overlevelse. Ja. Der Det går an på, hvad I helst vil have. Der vil vi prøve noget så langt, vi overhovedet kan. Og hvis jeg er rigtig tæt på at dø, så slår Thor lige monster. Ej, det gør vi ikke. Det er sådan noget. Og det er ikke sjovt. Så er det meget sjovt at se mig dø. Skal der også være døre inde? Ja, til hvert rum. Nå, så tager vi lige sådan der. Sådan der. Må godt bestemme, hvilken rum, der skal være soveværelse i. Ja, vi skal bare have et værelse hver. Du kan indrette dit eget. Det har jeg virkelig også meget lyst til. Det er nogle døre, jeg ser lige. Du kan få det grimmeste vej, okay? Skal vi ikke sige det? Jeg indretter det bare, så det bliver fint, pænt. Det kan ikke sådan at lave et fint vej. Det kan jeg. Så sat. Okay, jeg går i gang med Så jeg gider altså ikke lige lade med at tage af det i orden, så resten det bliver sådan lige. Sådan der. Og nej, vi kan ikke tage flere med, hvis I gerne vil det, fordi vi sidder det der. Jeg ved ikke, om jeg har sagt det. Jeg husker lidt dårligt. Det er rigtigt. Kort tidshukommelse. Det er der mange, der har i min alder. Men ikke mig. Også dig. Og så alligevel du. Fordi vi sidder på hans net, og der skal man sidde sådan lige ved siden af hinanden, eller i hvert fald i samme hjem. Sammen. Og det gør vi selv. Eller bo ved siden af hinanden. Ja, så tror jeg stadig, at vi kommer til at knibe lidt. Så jeg kan da lige løbe over til din nabo. IP, det er 1! Så løber du tilbage, så skal du lige have næste bogstav. Hvor er der dør henne? Ind til huset. Ja, det har jeg ikke lavet endnu.
Er det her ind til dit værelse? Altså, jeg står lige og... Er det der dit værelse? Ja, ligesom ikke nu. Ja, du må gerne lave døren udenfor. Men så skal jeg ind i dit værelse og sove. Så kan du lave din egen dør. Okay. Vi vil godt nok ikke se noget til hinanden. Nej. Ej, du bruger bare min. Med mindre jeg stiller en stor reol foran døren. Det tror jeg faktisk, jeg gør. Hvor var du ondt? Så kan du efterligne mig lidt med det her, prøv at se. Det er faktisk de der reoler. Jeg leder efter alle mulige ting. Så laver jeg snyggetråd, så hvis du rækker værelse, så springer det hele ned. Det skal du ikke gøre. Det gør jeg. Nej, du skal ikke. Så skal du lave et eller andet, så der er en lampe, der lyser eller sådan noget. Nej. Jeg laver et snyggetråd, så bare. Jo, prøv at lave en snusråd, så hvis man træder på den, så er der en eller anden wisdom lamp, der tænder. Så ved du, der er indtrængende. Jeg ved ikke, hvad mere kan lave på sådan en værelse. Der er ikke så mange ting. Selvfølgelig skal jeg da også have vinduer på mit. Åh, det var en god idé. Se, det er mig, der giver mig alle idéerne. Ah, det er så løgn. Åh, okay. Så sådan lidt da. Og så hvis der er nogen af jer, som ser den her video, som bor i Bogen til, så... Så sig det. Ja, bare ikke så... lige, hvis det er nogen fra skolen. Så. Men hvis I bor i Bogen til, så kan jeg jo skrive, hvor I bor, og så kan det være, at vi kan mødes et eller andet sted. Så kommer vi og spreder jer ud i luften. Nej, så kan vi jo mødes et eller andet sted, hvis det er. Det må jeg ikke. Ej, gas. Så skal der da være noget spindel ved min loftet, skal der ikke? Eller er det for uselt? Så er dit hus på Lego. Okay. Du er klam. Ej, okay. Der sagde jeg nogle ord. Kan du huske det? Så vil jeg have en anden lampe. Det var sådan der den. Skal have sådan en lille rose. Jeg ved, jeg kan meget bedre lide den gule end den røde. Jeg ved faktisk ikke engang. Jeg tror faktisk den gule, det er en lille rose. Det tror jeg ikke. Det ser faktisk lidt sært ud, det der. Det her. Prøv lige at kigge op. Det ser sådan lidt sært ud. Kig op. Ja, øjeblikket skal jeg. Det ser sådan lidt sært ud. Hvad mener du? Ja. Ja, den lyser op. Nej, ja, det er bare sådan, du ved. Skal vi ikke lige bygge op sådan? Det må du selv gøre. Så skal du gøre det med trap. Det tager bare mega lang tid. Nej, prøv at se. Sådan her mener jeg. Nå, sådan der. Nå, ja. Yeah. Jo, det kan du godt lide. Nej, skal jeg bare bygge det, mens du... Jeg bygger det bare. Ej, okay. Jeg synes ikke, at der kan nogen måtte ikke stå. Hey, vil du bare også lige vise mig den der potteplan? Du skal bare søge på krukke. Okay. Hvad kan jeg mere lave her? Kan man lave? Jo, en lampe, det var det. Jeg laver bare sådan en redstone-lampe. Og et håndtag. Nu skal jeg også lave mig. Ved du hvad jeg laver? Jeg laver en anden etage. Etage mere. Er det en god idé? Så kan jeg lige sidde ovenpå. Faktisk. Så skal jeg have en sofa deroppe. Der kan se, at jeg giver ham jo alle idéerne. Det er det. Ej, gas. Hvad har I sat du den på her, eller? Min her eller her? Min etage. Nå, jeg satte den. Du laver tre blokke, så nummer fire blokke, der laver du den.
Skal vi have den der? Var det mere brug og den der. Nu skal vi så også, nu skal jeg så også lige finde en trappe og brugt. Og tiden den flyver afsted. Oh, pyt. Pyt. Ej, det kan faktisk lige meget med den anden der. Det er nice. Det er virkelig nice. Jeg vil godt have lidt lys op. Sådan her. Og hernede. Sådan lige under trappen. Det var fedt. Jeg ved godt, det ser lidt dumt ud, det der han sagde, men det... Fuck det. Herinde, der skal der være et køkken. Må jeg ikke godt lave et køkken? Den her op, den skal bare være tændt hele tiden. Skal den ikke? Jo, man kan godt nå den, hvis den skal slås om natten. Vi skal jo leve så meget ind i spillet som muligt. Så er det sådan der. Bare lige skal jeg bruge den der tomat. Så skal jeg bruge mad. Sådan der. Skal jeg bygge sådan en her. Og så skal jeg også en jern der. Så er det, man kan samle. Skal jeg have en knap? Den her kan jeg godt lide. Og I må gerne efterligne med vores ting. Så får man lige det æble. Ikke så meget? Ja. Jeg kan ikke spise mit æble. Ja, dem her, dem kan man også bruge. Så kan man lave sådan... Og det skal man passe på med at tænde en ovn inden i sådan noget træ. Ja, det kan... Ej, det kan der ikke ske så meget med, men der kan gå i det. Ej, det er meget sjældent, så det er ikke. Er det bare sådan et hurtigt køkken? Ja, så kan vi gøre noget mere ved det senere. Trappe. Skilt. Jeg skal lige have den her. Den her, den kan jeg også godt lide. Mega nice, den her. Så er det sådan, så ligner sådan en armben. Åh, der skal stå et D på der. Så kan jeg invitere dig ind på mit værelse en gang imellem, så. Hvad laver du herinde? Så. Lav din egen dør ud. Jamen, så bliver jeg nødt til at lige at komme ind. Hvorfor? Fordi at jeg ved ikke, hvis jeg er vinkel. Hvad okay. Fuck laver du herinde? Se stille her. Og jeg føler, at det bliver lidt kedeligt for jer, men det må jeg undskylde. Man lærer jo noget af sine fejl, så håber jeg ikke, at det er en fejl. Det er så dumt. Nu sidder jeg deroppe. Nå, jeg tror, at det var mit værelse. Se, kan man ikke lave en M-hat eller sådan noget? Jo, det kunne ud af sten. Jo. Lige sige, hvis I ikke gider at se vores lange videoer, så kan I gå ind og se de kort. Vi begynder I kan skrive, I kan, vi er ikke begyndt at lave sådan. Vi har lavet den der trailer.
I kan skrive, hvis I hellere vil have en kort video, så kan vi godt gøre det. Vi håber, I godt kan lide den her. Altså. Ja, jeg går for at bygge den her. Ja. Så du må godt gå ind på en lærerskole. Ja, der skal være stue. Så låner jeg altså lige din. Ja, du bare går ind. Det går faktisk lidt meget. Det er en ret lang seng, du har lavet. Nej, det er bare sådan en lænestol. Jeg har slået helt ned. Du kan lave en fælde eller sådan noget. Jeg bygger et skur. Et skur til hvad? Nej. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg bygger et slags. Jeg slukker lige lyset. Her om dagen. Er det i orden? Jeg mangler en lille blomst. Krukke. Søbe krukke. Nå, men det er bare lige, så finder du ikke noget. Jeg er den, der bruger mest strøm i det her hus. Jeg lider strøm. Jeg skal bare lige sige til jer små børn, sådan nogle ord, som vi for eksempel godt få at sige, det skal I nok ikke rende at sige til jeres venner. Ja, eller op i skolen, det. Det beklager jeg meget, at det ja. Vi siger sådan. Sorry. Du kan lære det her over disse mad. Det må jeg godt sige til jeres kammerater. Det er ikke sådan slemt. Det er forresten mit navn. Nej, mit navn det er Krille med tre eller CRILLE.BASS. Og så mit navn derinde, det er disse mad, love it. Det er ret sært, når man skal spørge. Jeg skal lige se mit rigtige skin. Jeg kan godt lide, at dine lamper de er sådan høje op. Og derinde, det var bare som min ven, jeg små børn, som min ven sagde før. Så det her, det er den, der holder huset oppe, og det her, det er, hvor man kan købe sodavand. Ja, og som I vist kan se, så har jeg bare glemt det. Nu kan jeg ikke komme ud. Der er noget baglæns. Ej, jeg kommer lige over og hjælper. Hvad sker der? Jeg kommer lige over og hjælper. Nej, nej, jeg klarer det. Det gør du. Sæt en knap. Tryk sådan. Tryk på. Tryk på. Nå, der er langt galt. Ja, kom ud til mig. Selvfølgelig skulle jeg også lige. Gennemhamrede bare døren. Der er et eller andet galt her. Hvorfor kan jeg ikke samle den der op? Nå, det er fordi, at du skal af med en af dine ting der. Flot dør, du har lavet der. Hvad sker der? Total halv. Skal jeg lige komme over og bygge det der? Ja, det må du gerne. Bare lige sige, at der sker et eller andet sært. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Går vi op i mit jagt? Okay. Så. Nu kommer jeg ind på vores, i vores, sodavandsbutik. Ja, sodavandsbutik. Og så laver han lige, han er virkelig, ham. Virkelig, virkelig sej, ham tror der. Det huser jeg lige at sige. Kan du lære det? Gider du ikke lige kaste en jerndør til mig? Prøv lige at vente. Prøv lige at vente med at kaste den. Ja, nej, du står lige der. Nej, jeg står her. Nå, du står der. Prøv at se. Ja, tror jeg står i indgangen af døren. Ja, det er så også fordi, at det gør han åben. Der sker et eller andet. Nu kommer jeg ned til dig. Hvis der er to af det, så flipper jeg. Ej, det gør noget. Nu sker der. Det er ultra sært, det der. Jeg slår her på min skærm, så slår jeg ind på to skærm. Yeah. What the fuck? Jeg ved ikke, hvad der sker. Det er faktisk pænt gys. Hey, du skal ikke udlægge døren. Hvad nu, hvis jeg kommer ind til dig? Du står der. Okay, jeg prøver lige at slå dig. Wow.
Okay, Jeg kommer ind igen. Der. Hvad? Ja. Datastrøm afsluttet. Okay. Jeg ved ikke, hvad der sker. Hvad så er det lavet. Jeg kan ikke komme ind til dig nu. Har du også mit IP? Nå, så skriv mit IP igen. Nej, jeg tror lige, du skal åbne for lagen igen. Det kan du ikke. Det har du. Hvad fanden? Jeg tror, det er internet her. Nå, vi går bare lige ind i min verden hurtigt. Fuck det. Så kan jeg sige mine grimme ting. Det er ikke kontor, der laver grimme ting. Men vi laver pæne ting sammen. I må også gerne skrive, om vi laver pæne ting, eller om vi laver grimme ting. Det må jeg faktisk sige. Ja. Altså, hvis I spørger os, så synes vi da selv, at vi laver pæne ting sammen. Ja, sammen. Men ikke i forhold til dem, som er proof til mig. Det er min bold her. Og til jeres små børn. Proof, det betyder sådan professionel. Ja, rigtig, god. Rigtig god. God. Der er kun en masse, så ja. Ja. Hej Johan. Hvor er det Kenneth? Goddag. Goddag. Hygger I? Ja. Det I hørte der, det var en mand, som hedder Kenneth. Jeg lukker lige døren. Ja, god idé. Hej. Hej Johan. Hej Hygge. Ja, vi filmer lige. Så du kommer lige med på video. Har du set? Har du set? Det var så min moster, det der. Det var min moster, I kunne høre. Ja, jeg er tilbage igen. Okay, nu skal jeg ind og skrive. Så I tror, jeg kan ikke komme ind. Okay. Forbind direkte. Nå. Og den var der. Ja, jeg prøver lige at komme ind til dig igen. Og så vent lidt, så skal jeg. Skal du så op igen? Ja. Ja. Og så bare til og til. Så klik. Og der. Sådan der. Jeg skal lige prøve at se, om det her det virker. Det håber vi. Så I kan. Det, er det overhovedet det samme IP? Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Nå. Så oplæg. Så kommer jeg ind i Tors. 192. 168. 1.11. Kolon 52 43 sådan der. Ja. Nu skal vi lige finde hinanden. Jeg er her. Ja, jeg kan godt se dig. Jo, jeg kan. Nu vil jeg lige se, om du stadigvæk står inde i sodavands. Jeg kan åbne døren. Fordi jeg har lavet det. Prøv at se, jeg står inde i solvandsbutikken. Jeg går til hende i vores solvandsbutik. Ja, jeg tror, vi skal til at slutte af nu. Skal vi? Ja, vi har findet i en halv time. Halv time? Okay. Ja, nu. Det var meget, jeg. Vi håbede ikke, I kedede jer. Men hvis vi lige kan få Thor til at komme ud op på taget huset. Jeg tager den. Jeg tager den hurtigt vej. Dej! Hej! Det var den hurtige vej. Du kan ikke kigge, det er sådan en knap, du bygger med. Hey, vent lidt. Hvis du bygger med en knap. Det ved jeg. Vi skal nok lige se den rigtige ansigt. Nå, Thor stiller lige ved siden af mig, så vi kan. Nå. Farvel, YouTube. Farvel. Ses.